Jeg er sundhedsplejerske her i Fredericia Kommune, og også farambassadør. Og det har vi jo prioriteret at have nogen, eller at sætte mere fokus på det at være far. Sundhedsplejerskerne Jytte og Margit byder i dag velkommen til den første deltager i Fares Legestue. Altså Fares Legestue, som vi starter i dag, er jo et tilbud, hvor fædre kan komme med deres børn 0-3 år. Tirsdag i 9 uger, og så er det til halv 5. Og det er sådan en slags åben hus, hvor man kan komme i det tidsrum, der passer ind inden for de 3 timer. Og mødes med andre fædre, der også kommer med deres børn. Så det er lidt at sidestille med nogle af de tilbud, vi har til mødre. Fares Legestue søger frivillige, gerne mænd, som vil være til stede, hjælpe til og sørge for den varme kaffe på lige tirsdag om eftermiddagen i Medborgerhuset i Korskærparken.